Det er for knap. Dobbelt V, så det aktiverer du igen. Ja, det finder jeg. Jeg er lidt Nasibo nu. Kom så. Oh, nu er vi inde i tower range, det kommer til at gå ondt. Sådan. Mhm. Han kan lige til de der frøer, han kan sende afsted. Hold da op, nu kommer Diablo og... Diabolo. Diabolo. Ja, lad os se, hvor vi er i hvert fald. De dør jo på stribe her. Hvad siger du dig, Koi? Kan du følge med? Jeg bruger bare min skills random nu. Bare bottom. Det er et problem med ham her, at man ikke kan, når jeg vil have spillet Hearthstone, det er rigtigt. Når Mount er bare... Nej, jeg kom hurtigt tilbage til baiten, skulle jeg til at sige, men... Ja. Stort problem. Og så kommer der lige et kæmpe zombie-monster. Kling! Så er der gang i templet. Ja, vi skal ned og have det. Jeg får det første... Jeg får lov til bare at stå og lave laser op på vores tårn. Right Wing siger ouchie time, når hun angriber. Eller han angriber, eller hvad det er. Den angriber. Den er så nice. Det kan også det, den siger, når man går ind i storen, og vi sådan, skal til at købe den, der sådan... Hello, I'm happy to meet you! Hello! Den rundt. Det er nok en af de mest blide karakterer i hele spillet. Jeg er fan. Brightwing for press. Og den er ret svær at spille. En lille fairy dragon. Og så har den nogle meget besynderlige StarCraft-agtige evner. Sådan, hvor den kan sende droner ud og sende sådan en repair-bot-ting ned. Ja, Mule, ikke den her? Ja. Jo, det er sjovt. Det har Tyrande faktisk også. Jamen, det, ja, der er mange af evnerne i tallene, som går igen, afhængig af hvilken klasse du er. Ja, de der 1, 2, 3... Ja, tanks, de har den her den der stone skin og så videre, og ja. Assassins har den der, hvor de kan dræne liv og blinke, nogle af dem. Og Speed har nogle specialister. Ja. Sprint. Radar samt. Nej, det er til Rønne der. Til Rønne der også. Så tæt på kærlen, kom der. Yes, nej, jeg døder selv. Yes, nej. Men man kan godt lægge mærke til, at det går noget hurtigere med at få pushet i forhold til, hvor lang tid der er gået mod bots. Ja. Vi er kun level 14, og vi er allerede tæt på deres hovedbase. Det er også klart, når man har dræbt 22 mod deres ene. Ja, så har man lidt af et forspring. Hvad vi skulle... Næh, kan vi bare gå direkte på kåren, eller hvad? Ja. Kan vi skulle tage nogen? Ah, okay. Godt lavet, mand! Sådan, dig, Kai, så fik vi lige under... Hvem det end var? Valla, tror jeg, det var. Så det var Ule. No. Ej, den er pinlig. Ja.
Det er godt, Anne ikke er her nu. Hvad? Ikke noget. Overhovedet ikke ingenting. Noget. Gør jeg noget dumt? Jeg prøver da lige op til ham her toppen her. Ja, det er i hvert fald altid 2-1, 2-1. Er det ikke det? Nå, ja. Nej, jeg var i tvivl om, at det var noget, jeg sad forkert. Bum, bum, bum. Der er ikke så meget om at sige, at den her kamp her, den er lidt passiv. Ja, der er ikke så meget spænding, når man spiller mod bots, fordi det er, som sagt... Ej, bots er sådan... Ja, de er ret ligeglade med, om man er der eller ej. Det er bare sådan, åh... Ja, de kører deres eget show. De gør det godt nok. Nogle gange kan I da godt finde på at angribe creeps i stedet for en selv. Ja. Hvis man står lige ved sådan af dem. Og det kan i nogle sjældne tilfælde også være en fordel. Sådan, øj... Åh, nu lægger jeg lidt. Nu har vi en boss bot. Det er den største mulige creep game man kan nakke. Så burde det være god chance for, at vi har vundet der game. Ja, det må man da sige. Hvis ikke de er 30 mod 1 kills, også illustrerer det. Ja, 30 til 1? Ja. Hvem er død? Nå, det var mig, der døde. Hvordan føles det at bryde vores... Perfekte score. Ja, det var en ordentlig sejr ud over det for at være sædvanlig. Det er lige før vi kan få pentak eller mega kill eller hvad der. Det var online, ikke? Nej, nej, okay. Jeg synes bare. Nej. Okay. Ja, men det er sådan her det plejer at gå, jo. Ja ja. Det er så godt vi nu med der, vi kan ikke mærke forskel. Nej, jeg synes også, det var alt for nemt. Så det kan man jo kun følge ham lidt i. Ja, men så er du klar til at begive dig ud i den store, åbne verden. Nej, jeg gik level op, så får jeg klar i min quest. Nej. Nej. Okay, det blev sådan lidt for overklart. Okay. Det. Nå, skal vi prøve mod rigtige mennesker? Ja. Ja, lad os det. Der sker nok bare ikke på Brightwing, så taber vi nok. Så skal jeg nok også spille Lili igen, tror jeg. Lili. Siemens, den her gang vi spillede her, det var lige mod bots. Det var meget enkelt, og de var ret passive. Men nu tager vi et game mod andre verden, andre mennesker. Værdige mennesker. På internettet. Ja, mod verden udenfor, på den digitale måde. Det digitale legeplads. Ja. You will gamer direkte. Yes. Ja. Så det bliver nok til en live. Har du lyst til at være med i betaen, så skal du bare sige til, så sender vi dig en kode. Ja. Men det ser ud som om, at der er mange, der har fået beta-key allerede, hvis man har haft en battle-net account. Ja, vi har ingen tank her. Måske vi kan... Ja, nu har vi. Et setup, der egentlig minder meget om vores normale, hvor jeg plejer at spille tank, og vi har en supporter i med, som Illidan er sådan en specialist. Ja. Jeg er assassin. Ja. Til Samens kan jeg sige, at jeg havde aldrig spillet et MOBA, før jeg spillede Heroes of the Storm, og jeg har faktisk blevet utroligt overrasket over, hvor sjovt det er. Jeg vil ikke sige, at det var super let at komme ind i, men det her er nok det letteste
af dem, der findes på markedet lige nu, som jeg kender til i hvert fald, er de store. Så det er den bedste måde at komme ind i et MOBA er at spille her med os. Og ja, det er lang tid siden, vi har streamet. Men vi er kommet stærkt tilbage nu og regner med at streame hver eneste søndag. Så vi håber, I vil se med og hive jeres venner med. Og vi tager mod challenges, og I må spille med på vores hold. Ja. Så vi er rigtig glade for, at, at du er kommet tilbage efter vores lange pause. Ja, vi var lige på ferie. Du, ikke? Det skal man også nogle gange. Og hvis du savner videoer fra Eurogamer.dk, så som jeg sagde før, kan man gå ind på vores YouTube-kanal, hvor man kan finde mange spændende ting og sager om spil. Vi har endda også lavet en, en video, et smugkig på det her spil her, Heroes of the Storm, for en uge, halvanden uge siden, hvor vi startede med at spille det. Og det, med nogle af de andre medlemmer fra reaktionen, det var meget underholdende at se, hvad de også ser til det. Nogle havde prøvet lidt før, og nogle havde overhovedet ikke prøvet det før, og ja, sådan forskellen sådan i opfattelse på, hvor spændende det var osv. Det var nogle gode førstehåndsindtryk, der kom til udtryk i den video i hvert fald. Ja, så hvis du vil se, altså da vi streamede det der var det første gang, eller det var den første dag, jeg spillede MOBA, så der kan du se, hvor dårlig jeg var, og hvor meget bedre jeg er blevet. Tror ja, jeg. Ja, overgang. Ja, og som sagt er du velkommen til at joine her også næste søndag, hvor vi igen spiller Heroes of the Storm sammen. Så du tager bare en BTK, hvis du har lyst. Men vi skal selvfølgelig heller ikke tvinge dig. Ah nej, der er masser af dem, så det er bare om at gribe chancen, hvis den er der. Ja. Ja. Jamen er vi ved at være parate? Nej, han skulle lige ryge, tror jeg. Ryge? Der er ikke høje. Får man den smøg? Okay, men så venter vi bare til, han skriver og klar. Hvis... Har intet stress. Søndag er en dag, hvor der skal slappes af. Det rimede totalt dårligt, men det er fint nok. Det jamen, okay. Gør det bedste for ikke at falde af vores heste. For søndag er en dag. En kvart, tror jeg. Skal slappes. Hest. Best. Hest. Best hest. Dag A. Klar. Jeg ved ikke, hvad der sker. Lad os bare få... Ja, nu kører vi. Godt nok. Yes, searching. Og det var quick match, så nu er det mod rigtige mennesker. Rigtige mennesker på internettet. Det er sådan nogen som os. som aldrig har set dagens lys. Nej. Altså, kun i daily life simulators, ikke? Som Sims og sådan noget. Ja. Så rigtig simulatorspil. Og det er også lidt for tæt på virkeligheden, faktisk. Ja, det er faktisk lidt for realistisk. Ja. Men det er helt okay, Sam, hvis du er velkommen til bare at kigge lidt med på os, der sidder og snakker og mærkelige ting. Hvis man skulle føle sig fristet, så har vi jo faktisk også en Instagram, men Det gør vi skulle prøve at opdatere den med nogen stykke. Har vi stadig den? Jo, ja. Det burde eksistere, men Den eksisterer. Ja. Det er nok det bedste, man kan sige om den. Det er desværre ikke løgne, det er dragebanen igen, så der er noget til folk, der har set med tidligere. Ja, og se om vi kan gøre det lige så godt som sidst. Gå efter løgne. Ah, vi kan ikke. Nej, nu kan vi gå efter løgne. Du kan jo sparke med løgne. Ja. Ej, den der hest, Aske. Det var godt nok. Skal vi se Askes flotte pony? Ja, den bliver han bare der med, så går jeg ned til. Emil har den faktisk også. Han tør bare ikke at bruge den. Jeg har en stor, flot, sort hest i stedet. Hvorfor går du ned til? Nå. Vi skal vise den. Support lane. Vi skal vise den. Går du midt eller hvad, Aske? Ja. Okay, så går jeg for os. Jeg kan vide, det er min sorte, majestætiske hest. Er de to oppe i toppen?
Ja. Er det ikke? Åh, oh, der er en witch doctor Rainer her. Ja. Der er ikke nogen hernede, ja. Er det ikke også anderledes for andre mobaer, det her med, at man kan gemme sig i busken? Ah, det har de lol. Okay, det har de lol. Og der er en tasse, der. En mekanisme der. Okay, de er altså i toppen, og Anna, så vi vi kan bare få ind på creeps. Måske skulle have en midt. Har vi ikke nogen derinde? Jo, men det er lidt hårdt. Jeg går på hjælp. Nej, du går på hjælp med. Jeg er også med i, så der. Jeg skal supporte. Okay, men jeg kan intet gøre noget. Jeg kan intet gøre, hvad hedder det, lige nu. Jeg har bedt til nok creeps over det. Nå. Det ved jeg ikke, jeg kan også smutte op. Nej, de går tilbage nu. Der er kun én nu. Tasse, det er fordi, der kommer én hernede. Tasse, der er. Jeg er nødt til at stoppe med at sige Tasse, der. Ja, OA, det er det samme. Ja, ja. Det kan vi ikke gøre. Jeg var lige ind og tage den. Ups, der kom en dyna. Nej, ja. Hvorfor kan vi ikke capture den, når vi er 2-1? Det kan vi måske også, eller hvad? Og det er bare sådan en, der altså, hvis det er 1-1, så stopper den. Og så er det en, der er en af de to versioner, som ikke forlader, så bliver det stående. Okay. Jeg kan lige ja. Jeg kan lige tage den helende drik på brønden. Jeg skal sige, det er ligesom, en helbredende tår. Et Lad os snart stoppe. Det var sådan noget, om det er helbredende tår. Helbredende kilde? Ja, det er sådan noget, livsforfriskende kilde. Gulp. Tøl. Rød. Så det ikke. Jeg går tilbage, jeg skal lige have mander. Ja, det lyder jo som noget taget ud af en, sådan en spillebog, svær trolddom. Du spiller med låst kamera, gør du ikke? Jo, det tror jeg. Sådan, hvor jeg ikke kan bevæge det ud over min anden hero-agtige. Er det en belastning, eller hvordan? Eller kan du unlock det? Du kan vel bare trykke på L, tror jeg, der. Så kan du unlock det. Det er også W, det kan jeg. Nej, det er nok et W. Altså, jeg har det fint med det. Det er lidt irriterende sådan nogle gange, men jamen, det må det være. Altså, jeg kan godt klikke på kortet. Jeg klikker meget mere på kortet end sådan noget, og edge-scrolle. Ja, okay. Så hvis det var svar nok. Nu har de mulighed for at få dragene med den. Jeg tager den nedre. Den nedre. Jeg er ikke med mana. Shit. Det er L. Jeg får Jane nu. Kom nu. Åh oh, gud. Sådan. Uha! Det blev rigtig farligt. Nej, hvor er det tæt på. Det var lidt dumt. Der blev jeg lidt fristet. Ja, jeg vil også sige, at det er rigtigt, hvad Emilovic siger med nu har jeg både prøvet med og uden låst kamera i nogle kampe og så videre. Og man det der med hendes hero i fokus gør virkelig, at man mangler overblik af, hvad der kommer, fordi der er så meget skærm, ja. Man ligesom viser på den måde. Ja, det er rigtigt nok. Jeg er heller ikke super pro til det endnu, kan man sige, men det har jeg sådan ikke irriteret mig, fordi jeg bare er vant til at klikke på kortet i stedet for. Men det er selvfølgelig nok bedre, jo. Ja, det er nok nemmere at vende sig til i starten, end simpelthen at forvente til det andet og skal vende sig fra noget, kan man sige. Nå, men det er jo ikke fordi, altså det er bare fordi, jeg slet ikke har et scroll rigtigt. Nå. Så. Der er to nede i bunden her. Men er der også to op? Vi prøver lige at tage de to op, tror jeg. Så altså, jeg prøver. Kan ikke gøre så meget med, må lige sige. Gaslow fortalte mig lige meget højt, at jeg skulle gå hen og tage en healing fountain, for at jeg spildte blod ud over hans skulder, det kunne han ikke lide. Så det var meget vigtigt, at jeg lige skred. Ja, det er meget tight smiley. Jeg kender den ikke lige, men Samens har givet også meget tight smiley i chatten. Det kan være, der er nogen, der kan explain. Er det sådan en pony eller noget? Sådan.
Er der nogen, der kan sit Twitch lore? Nå, det er... Det ligner... Det er en... Jeg har lyst til at sige, det er fan for Toho. Men Er det lidt for niche til at være der, måske? Jamen, det kunne godt være, men ellers... Jeg ved ikke, hvilken stream-organ stammer var. Toho? Ja. Hmm? Et bullet hell. Nå. Er der shield? Oh shit. Tak. Kører vi på Jaina? Sådan. Det var meget venligere end lige sparke mig deroppe. Ja, der er sgu noget strategi til at overskue, hvor man skal sparke monsterne her. Eller fjenderne her. Så er der tynde. Så er der globalt hop. Nej, det kan ikke! Puha! Det var ved at gå galt. Kom og tage ham, tak. Jo, han blinker. Ja. Oh, der er en jinger. Der er en, der synes, vi skal spille... Hvad hedder det? Lost Vikings. Ja, men altså, vi har ikke købt ham nogen af os. Det bliver smidt, at vi har penge til, så kan vi rigtig gøre det. Nej. Han er ikke rettet at spille den her uge her. Nej, vi vender stærkt tilbage, så Emil, han har lovet at spille den. Jo, det sagde du lige før, Emil. Nej. Nå, nej. Tør du ikke, eller hvad? Jo, i shoppen. Der er stadig god til den. Vi vinder altid. Shoppen? Ja, i den der shop-udgave, man kan prøve Heroes. Men det er 4 midt. Det gør vi lige så godt noget med det. Yes. Jeg er sikker på, at Emil han nok skal købe dem og spille dem, så vi kan vise det til dig næste gang. Det lyder som om, han er mega frisk i hvert fald. Kom nu, tag nu ham der fucking Rainer. Jeg lød tom i mad, så jeg lå bare. Og så er det slut for mig. Okay. Nej. Det er det bedste ved at være Lili. Hun løber hurtigere, når hun bliver slået, så så må hun lige, benene på nakken. Og man får dog så tilbage til basen for at heal op hurtigt, og få mana tilbage hurtigt. Ja, det er meget væsentligt lige at... Ja, det er en meget vigtig del af spillet, hvis man bliver tør for mana og bare render rundt og auto-attacker. Det er ikke så godt. Nej, der er ikke højt. Det er også nogle gange svært som tank, hvis det andet hold kan counter en ret meget. Fordi det kan godt være, at man kan tage et par ekstra hit, men man skal passe lidt på, ellers så... Åh, jeg prøver at hoppe ham i toppen der. Jeg kommer på ham nu. Det er løgn. Ej, man skal gerne komme tilbage, for min skyld. Det kan vi ikke tage det her, altså. Nej. Emilovich, pas på, jeg har lige lidt dem op til dig. Så sidder jeg. Ja. Kommer efter os. Mit spil lagger lige lidt. Jeg vil godt nu bruge noget hjælp med din global hop-ting. Jeg er ikke så meget liv lige nu. Ja. Ja. Jeg har ulti, men det kunne være, vi kunne godt bruge en tredje mand hernede, der er mindst 3 af dem. Jeg er på vej. Fedt. Så der er Buddha. Så er Jaina. Jeg vil lige slå dig. Jeg går den anden vej rundt om. Så er der slow, Rainer.
Så skal vi lige hurtigt ind og capture den her. Ja. Jeg går op til til jer oppe i toppen, så vi kan Antena, what? Åh, drage. Og hvem står klar? Jeg kommer ned og hjælper Emilovic. Der er to børn. Vi kan lade komme ind, den kommer. Ja, vi får ham nu. Bare gå op og tage den, Nå, han skred. Sådan. Det kører super godt for os. Det er The Power of Eurogamer direkte. Vores streamer har simpelthen overnaturlige kræfter. Det, ja. Det er altså noget, det er noget reklamer kunne ske. Altså, du vinder, hvis du spiller med os. Ikke fordi vi er gode, men fordi det er vores stream. Ja, præcis. Vi skal nok være langt på ranked. Ja, når vi kommer op. Jeg mener, vi er der selvfølgelig allerede, men... Når alle vores læsere også kommer derop, så vi kan spille sammen. Ja. tager lige tjener. Fuck. Nu er jeg død, tror jeg. Jeg tror, jeg skal købe to run day. Hvor er det? Nej, det er ikke død. Dyrende. Hvor er det så sgu nu? Nej, 7.000. 7.000? Og hun er en af de... Nej! Lidt billigere. Jeg har ulti om 27 sekunder, så bare lige en stykke til. Hun er helt billig, hun ikke, men hun er heller ikke helt lyr. Nej. Den koster 7.000, hvor de dyreste koster 10, og de billigste koster 2, så... Der er også 4. Ja. 2, 4, 7, 10. Lad os bare køre, Emil. Vi har 2 support lige her, og de er dumme. Og så ulti lige... Og de er dumme. Okay. Jeg kommer nu. Jeg kører tilbage, og så kommer jeg igen. Jeg sprinter lige væk her. Der er en, der spørger her, om det er så meget bedre end LoL. Nej, så dårlig. Jeg har ikke spillet LoL. Det har jeg heller ikke. Har du ikke spillet lidt LoL, jeg mener? Jo, sådan 5 kampe eller noget. Nå, men hvad siger du? Hvad er din umiddelbare vurdering? Jeg sidder på de 5 kampe. Ja. Jeg ved jeg sgu ikke. Altså, men, det... Jeg vil nok ikke være den rigtige, at... Men Dansloth, vi har masser af basic keys, så du er velkommen til at få en og prøve af. Eventuelt tager med os, fordi vi spiller her et stykke tid endnu. Så hvis du har lyst til at prøve det sammen med os, så kan du selv vurdere, om det er bedre end LoL. Man kan sige, hvis man er fan af Blizzard-spil, så går man i hvert fald heller ikke galt i byen. Altså, der er umiddelbart, for man nok synes, det er lidt mere simpelt, men jeg tror, man vil finde en dybde, som man ikke lige ser til at starte med. Der er mere fokus på, omgivelserne med at tage de her camps, og så er der meget mere fokus på holdplay. Så hvis du er træt af, at folk de kalder dig idiot og noob og sådan noget i LoL og bare kører deres eget spil. Og hvis du har nogle venner, som du kender og spiller med, så tror jeg i hvert fald helt klart, at du skal prøve at spille Heroes of the Storm. Det er sådan min umiddelbare vurdering, uden at have spillet LoL, men... Det var en ganske udmærket umiddelbar vurdering. Det var præcis hvad jeg ville have sagt, uden at have prøvet LoL også. Så meget, meget, meget videre var jeg heller ikke selv kommet. Vi er i hvert fald fan af det, altså som førstegangs MOBA-spillere. Så er vi i hvert fald super glade for det. Altså jeg kunne coache lidt Dota, men... Nu har de dragen, det er ikke så godt. Heldigvis er jeg rimelig god til at tage den ud relativt hurtigt. Han står bare og oster den ham der. Og som der også bliver skrevet i chatten, så er der ingen last hitting. Altså det vil sige, at alt XP det er delt, og der er intet guld, så det er meget mere fokuseret på holdspil, end det er på sådan individuelt, som jeg sagde før. Ja. Hvad for noget? Og det er selvfølgelig, det har sine styrker og svagheder på hver sin måde, men... Jeg tør ikke mere. Nå, jeg går dult.
Det vil også være et godt spil, hvis du har nogle venner, som måske har synes, at LOL, det ser lidt for kompliceret ud. Så, så er det her sådan lidt nemmere at gå til på mange måder. Men jeg er helt sikker på, hvis du kommer ind på ranked eller et eller andet, at der er nok udfordring i hvert fald for dig. Ja, det der skal, jeg tror ikke, der er tvivl om. Vi har da også med folk allerede, som har indevældet os, bare fordi vi ikke kendte alle heroes i spillet med det samme. Så har vi fået totalt tæsk. Altså. Men du skriver bare, hvis du vil have en beta key, så sender jeg den så snart vi kan. Jeg tror, han er lidt sur på mig, om der er Marin end der. Og det var Tatiana. Det lækker lidt for mig her. Der er stadig lang tid til at have min ulti, så... Pas på! Kom nu, dør vi nu. Nej, jeg skal ikke se... Kom nu, døren. Yes! Nu dør jeg også her. Hjælp, jeg skal hjælpe. Jamen, jeg er ikke CD sådan der. Ja, jeg går tilbage og healer. Hvis jeg kan. Okay, nu fik jeg lige meget mana tilbage inden den går. Så er festen slut. Jeg har lige lidt mana, okay. Jeg har ulti nu, hvis det bliver, der bliver brug for det. Ja, jeg skal begynde at trække lidt tilbage. Jeg hopper lige så op og tager drage ting. Ja. Fedt, vi lige fik en merch cam. Jeg tror, jeg køber Turundi. Movie. Eller også skal jeg købe... Over Nova. Master Skin. Over Nova. Ja, jeg prøvede faktisk lige Nova i shoppen. Det var ikke noget, eller hvad? Jeg ved ikke. Jeg ved ikke. Det er svært at vurdere inde i den der shop. Ja. Det er jo totalt... sandkassespil, altså. Det er også, når man ikke kender nogen builds eller noget, så det er også svært lige at vide, hvad, hvad det gode er. Du kan altid vente til en uge, hvor hun bliver available, så Ja, jeg prøvede jo den, og så synes han var sjov, så købte jeg ham. Ja, altså. Pas på, Anne. Ja. Nej, det var dumt, det der. Så skal der bare fyres. Og til alle nye, så velkommen til, og vi har beta keys, hvis I har lyst, hvis I ikke har nogen, så og I er velkommen til at spille med, hvis I har lyst. Vi er åbne for både challenges, og hvis I bare vil spille med på holdet. Vi er super glade for, at I ser med, og følge med på Eurogamer.dk, Danmarks største spilwebsite. Har jeg hørt ud i byen? I byen? Det er det, vi alle sammen taler om. Ja. Ja. Det er en god by, det der. Det er en god by. Jeg har hørt, det er min Sims-by. Jamen, ja, ikke. Det er det, de alle taler om, alle de simmer der. Der kommer også nye... Så er der shield til jer alle sammen, hvis I lige hogger her. Jeg kommer så hurtigt, som min hest kan ride. Men du gør det bedste for ikke... Ej, jeg er sådan noget værd. Hvad er det? Hvad vil du bare sige? Nå. Yes. Nå, jamen det var jo et godt spil. Vinder igen. Ja. Og... Super rent. Nu kan du få det her ryg ud i den der by der, om at hvis man spiller med os fra Eurogamer, så vinder man. Så klarer man den godt i den by der. Så er man ordentligt klar til byen. Så følger jeg med det. Så ja, hvis man har fået ved hot for hot at se os spille. så er det bare om at pege om sådan en beta-nøgn. Ja. Hvordan kan man få en key? Dags her Ryder. Du skal simpelthen, du har allerede fået en key nu, tror jeg, fordi du stillede faktisk et spørgsmål. Så der er der bare en key, hvis Anne lige... Vi sender en key den vej, din vej. Sender en key i den retning. Ja, jeg sender en key mod din by der.
1, 2, 3. Jeg har en win streak på 8 lige nu. Leon, kan jeg sætte et Ej, nu kommer jeg til at sende uden at... Okay, jeg kommer lige til at sende en besked uden at sende en keymail. Så det var lidt dumt. Leon, kan jeg så frem til main versus game emoten? Der blev lige stillet et spørgsmål om keyen bare til keyen er til full game, så at sige, den beta, der kører lige nu. Så det er ligesom at få spillet, selvom det jo bliver free to play, når det udkommer. Men ja, spillet bliver free to play, men vi kan få unik access til den her beta. Jeg sender også en til Dansler. Og så kan I jo se, at vi vil gerne høre jeres mening, om I så synes, det er bedre end LOL eller ej. Lad mig se, jeg sender dig en besked nu. Send keys ud til henholdsvis Herr Ryder og Dan Slot. Og man skal, det ved jeg ikke, om jeg lige kan få den til at sige, men hvis man ønsker at spille med? Ja, hvis man ønsker at spille med, så skal man bare adde mig på mit battletag, som er Spitzan 2092. Så adder man mig, og så accepterer jeg jeres friend request, og så kan I få lov til at spille med os. Okay, jeg kommer lige tilbage om et sekund. Yes. Jane eller Jaina eller Illidan, siger du? Skal du spille din trofaste Illidan? Ja. Det skal jeg nok. Er det nogen, der smider 10.000 guld efter et skin? Nej. Nå, okay. Jeg henter det i glas. Yes. Nu møller vi den for lige nu. Herr Ryder, du fik en key. Den ligger inde i din inbox på Twitch. Hej, Lacour545. Hvis du har lyst til at være med i den lukkede beta, så skal du bare sige til, så sender vi dig en beta key. Tjo!
Det var vist lige... et lille nys, man kunne høre i baggrunden. Haha. Hvad sker der? Hvad sker der? Skal vi... Der sker ikke så meget. Vi sidder her og hygger. Ja, det er live gamer hygge. Ja, live gamer hygge. Eller direkte gamer hygge. Yes, direkte gamer. Det kan hedde mange ting. Ja. Direkte. Pikachu bliver der sagt. Det, kunne I høre jeg nys, eller hvad? nej. Nej. Pikachu. Den er bare meget kraftigt, den mikrofon gik helt gik sådan til 15 meter væk. Så er der Kianne lige hurtigt måske til Mr. William. William Berg? Lekur, du kan få en key. Alle kan få en key i chatten. Kan William lige skrive en besked igen, så jeg kan se og sende ham en besked? Jeg så ikke lige, jeg var lige ude af chatten et sekund, så du mistede det lige. Så sekunder, så sender jeg dig en dejlig Heroes of the Storm beta key. Og så når du engang får downloadet det, så skal du være mere end velkommen til at joine vores stream. Spille med. Sådan. Giga Gesundheit. Ja. Det her, man kan vist roligt kalde det indtil videre, det var pænt succesfulde games, vi har haft. Det er lidt fristende at sige ja til. Jeg har sendt en... spørgsmålet er, hvad vores favorit-heroes er, indtil videre. Det tror jeg næsten, man kan se på streamen endnu, faktisk. Ja, Min egen personlige favorit er hende her, Lily, som er sådan en lille Pandaren, hvis man har spillet World of Warcraft. Hun er support-hero, så hun healer lidt, og de andre folk drager og sådan noget. Så det er min yndlings-hero. Er der andre, der vil sige, hvad deres yndlings-hero er? Ja. Var det... Min yndlingshero, det må nok næsten være hende her, Sonya fra Diablo. Det var jeg sådan set den allerførste, jeg spillede, og så kunne jeg godt lide, hvordan hendes spillestil var. Så hende har jeg i hvert fald spillet op i level 10, og havde ambitioner om at få masterskin med. Men hver gang jeg nævner at købe det, så bliver jeg jævnt til jorden, så chatten må lige give mig noget powers til at gøre det. Men ej, hun er meget sjov. At spille. Var det William Spurking, der gerne ville have en key også? Ja, yeah, ja. Yeah. Fedt, jeg sender lige en key til dig. To sekunder. Yes. Og så lige for at få en ny key givet. Ellers Tyrande må også sige er meget sjov at spille lige her de sidste par games, hvor jeg sådan rigtig har prøvet at spille online med hende. Men en hero, der også er fed, det er også Thrall. Det er nok dem, jeg har spillet mest. Men der er ret mange sjove heroes, faktisk. Yes, så har jeg sendt keys ud til dem, der har været med... Danslot spørger, om vi også spiller Diablo. Jeg tror, har vi spillet? Jeg har ikke spillet Diablo 3. Har nogen af jer spillet det? Jeg har ikke spillet expansion. Det har jeg ikke. Men så spillet original, spillet Diablo 3. Men jeg ved, vi har da haft det på streams her på Eurogamer før i tiden, hvor vi også har fået spillet det Diablo, men det er jo efterhånden noget tid siden. Ja, dem kan man sikkert finde inden under vores kanal, hvis I er interesseret. Der er en, der siger, at det er først på måneden, så du burde have penge nok til at købe de der skins. Mm.
Men hvis du ønsker at se noget Diablo 3, så vil vi skrive det bag øret, og så må vi se, om det kan blive nogle Diablo 3 videoer. Enten på vores YouTube. Og man tror mere, der var tale om, når Eskan spurgte omkring skin, det var, at han har mulighed for at købe masterskinnet lige nu. Og det kan man kun få for 10.000 guld. Og 10.000 guld er den pulje, man kan købe en hvilken som helst eller flere heroes for i spillet. Så vi sidder og men så kan tænker, man købe alle de heroes, ikke? For penge. Jo, lige præcis. For penge? Ja, det, ja, ja. Jo, og ja, så kan rigtigt. Man bruge til guld for så kan du bare købe alle heroes for penge, og så kan du bare købe alle de masterskinnet, du gerne vil. Så har vi... Til alle i chatten, der siger, at vi skal spille Diablo 3, jeg vil sige det videre til vores store og dejlige redaktion. Og så kan vi håbe, at nogle af de Diablo-nørder, som vi ved sidder derude, kan... Vi ved, I er der. Det kan være, at de vil lave en YouTube-video, og så skal I bare følge med på Eurogamer.dk, Danmarks måske største spilsite. Og så vil I se, at vi måske lytter til jeres forespørgsel og laver nogle Diablo 3-videoer igen. Men det er super fedt, at I er engageret og vil være med i chatten, og vi er super glade for, at I er med. Og hvis I kender nogen, som gerne vil spille Heroes of the Storm, så får man lige ind. Vi skal spille noget. Nu sidder vi bare og snakker. Så, velkommen til Eurogamer Direkte, radioprogrammet, hvor vi taler. Hvor vi kigger på Heroes-screenen, og så taler kigger på Heroes. Ja, vi taler som bare fan, og vi kommer aldrig i gang. Men, Nej, Dike, Harry og Millowitch er ikke klar, fordi så skal vi da bare fyre den af. Og jeg har fået den der åndssvage bug make food ready up, så jeg hopper lige ud ind igen. Yes. Vi venter lige på Emil. Ikke Emilovic, men bare Emil. Ikke så, Emil, top. så går vi i gang. Nu skal vi ikke sidde her og plapre resten af aftenen, det ville jo være kedeligt. Nej, det ville være kedeligt søndag her. Synes det er fedt. Men vi er super glade for, at I stiller spørgsmål og er med. Det er derfor, vi klapper så meget. Men lige til at besvare, jeg startede med at spille Illidan. Nå ja. før, og så var man først der, jeg prøvede, og så synes jeg, han var sjov, og så var han gratis i den uge, hvor man spillede, eller hvor jeg startede med at spille. Og så fik vi masser af guld, og så tænkte jeg, så kører vi ham. Og det har vi så lige siden, og vi er jo lidt Illidan-fan, når vi har sådan en lille figur her, og ja, den er hyggelig. Så der er nogen, der skriver i chatten, at det er et nyt radiokamera-koncept med hotspot-rund. Hotspot-rund? Ja, jamen, sorry, jeg afbrød dig, men lad os lige købe så. Jamen, jeg har. Det er Aske. Oh, jamen, jeg sad lige og læste en dejlig chat, og jeg så nemlig, at der også kom en, der hedder Simon ind. Hej, Simon! Simon, skal du have en key? Skal du have en key? Vi har super mange keys, så vi er super friske på at sende dig en key. Det kan du i hvert fald. Og du kan også spille med, hvis du har lyst. Jeg sender dig lige en hurtig key, inden vi går i gang. Jeg vil gerne have en langsom key. Den langsomme key. Det er den bedste key. Bedste key. Ja. Skal vi diskutere, hvad der er bedst key? Lad os se. Jeg smidt referencer rundt omkring. Nu er det silly, det her. Hvad? Det er rigtig gamerhygge, jo. Det hjælper ikke så meget. Jeg kan se, at Neon Chaos, der sidder og leger moderator i chatten, han har også været inde og spille før i det her fantastiske MOBA-spil. Bliver du ikke helt fristet, når du ser vores mesterlige eksekveringer af de her forskellige kort her? Og det er bare det samme her. To sekunder, jeg skal lige skrive til Simon, fordi han skal selvfølgelig have en key. Efter løgene. Vi er meget glade for de der løg der. Skal vi gå lidt efter løgene igen? Vi går altid efter løgene. Og de har Falstaff. Og de har Nova. Oh no, det kan være, at det er vores første... Det er det første spil, vi taber, måske. De har en Sonya.
De har stjålet min Sonja. Der blev spurgt her fra Mr. Mellow 1337, hvad for en hero, der er nemmest at spille. Det er jo sådan super sejt, at der står sværhedsgrad på de forskellige heroes. Så der er easy heroes af alle forskellige roller, man kan spille i spillet. For eksempel hende, jeg spiller her, hende Lily, lille panda-dame. Hun er en easy support. Det er 4 med 1. Så man kan læse sig frem til, hvad for nogen, der er lette at spille. Har I nogen bud på en god starter-karakter? Altså man, i tutorialen spiller man Raynor, en StarCraft hero. Og det giver meget god mening at fortsætte lidt med ham, hvis man ikke kender spillet så godt. Altså det Blizzard gjorde, det var de originale startede ud med, at Raynor ikke var en, man kunne spille med det samme. Kun i tutorialen, men de så gjorde ham tilgængelig. Lige meget om han er med i den ulige rotation eller ej. Så man kan have en ganske udmærket startkarakter, i hvert fald. Det mener Blizzard i hvert fald. Ja. Ellers er det også bare at prøve sig frem. Se hvad man kan lide, hvilken type rolle man kan lide at have. Du kan selvfølgelig få en key, Mr. Milo. Jeg sender en så snart, at jeg lige ikke spiller. Nå, det kan være, at de ikke har gjort det endnu, at han er gratis. Nej, han er ikke gratis, men han er tilgængelig. Hvor lang tid så er det ved man så ikke, men... Nå ja, okay, han er tilgængelig, ja, så man kan spille ham nu. Man kan sige, man kan spille ham, og det er noget, de har gjort. Og han er også tilgængelig i den her uge. Han er nemlig en af de heroes, der ikke hører til i rotation, men altid er tilgængelig lige for tiden. Ja. For at give spillere en bedre mulighed for at... Kom over for tutorialen, og så over i det rigtige, eller, og så over i... Ej, skrædder meget, mand. Jeg ser lige, om jeg kan få sendt dig en key, Mr. Milo, og hvis du har lyst til at være med, og til alle, der joiner, så streamer vi igen på næste søndag. Så hvis I har lyst til lige at øve jer lidt i løbet af ugen, så kan I være med, eller I behøver ikke øve jer, men I kan i hvert fald være med næste søndag, eller nu også, hvis I kan nå at downloade det. Så vil vi være rigtig glade for at spille med jer. Det er altså en af de hårde omgange, det her. Vi får godt nok tæsk. Okay, sorry. Nu står jeg også bare og snakker igen. Jamen, det var ikke nogen beskyttelse. Nej, de spiller bare ret aggressivt. Ja, det gør okay. Det godt nok. Men nu har vi også vundet en masse spilletræk. Og nu lægger jeg det der for mig. Og så mindre, det er lige hensigtsmæssigt, at vi skal lære, hvordan man taber også. Eller vi skal lige skal vise, hvordan man taber. Det er det, ja. Ja, det er derfor. I kan sagtens vinde. Derfor. Kom nu, dø nu. Dø. Yes. Nej, nu går det jo meget godt, kan man sige. Yep. Og man kan jo sige, at Mr. Milo, han har regnet den ud. Han spurgte, kan man få en beta key? Det er et spørgsmål. Derfor er du en YouTuber. Og så husk at følge med i Eurogamer direkte, som jeg sagde. Vores ugentligt tilbagevendende live-program på Twitch. Jeg skal lige ind og have... Okay, har de allerede smadret heroppe? Fuck. Ja, de er godt nok gået til den deroppe. Mange tak til alle dem, der ser med derude nu og har fulgt med i løbet af aftenen, eller bare lige at joinet. Vi sætter stor pris på det. Og til alle HOTS interesserede, så følg med i vores fremtidige udsendelser, fordi det kan være, at vi får nogle... Uden at røre for meget, kan det være, at der kommer nogle bedre ting end beta keys op. For grabs. Ja. Yeah. Vi arbejder i hvert fald hårdt for, at det kan lykkes. Simon skriver, at tak for beta key, det var fedt show. Det er os, der takker. Vi er super glade for, at I vil se med. Og vi håber, at du vil tune ind næste søndag igen og se på noget mere hot eller spille med. Og så når du skal se alle dine venner i morgen, så kan du lige sige, at de kan få beta keys på Eurogamer.dk.
Den er sgu lidt hård. Ja, den, den er lidt lidt op ad bakke. Vi er ikke bagud, men... vi er lidt bagud. Ja, lidt bagud. Jeg var bare ikke indrømme det, men... Jamen, vi vinder lige om lidt. Ja, ja. Ja, ja. Den der broken... Vi skal jo også skabe noget spænding, jo. Ja, ja. Det andet, det var jo bare... Ja, der gang, der kunne vi jo lige så godt have siddet og... spillet Ludo eller sådan noget. Det er sikkert, at vi kunne ansigten over bordet, men det var så samme. Shout out til Ludo. Så er der Ule. Kom, nej. Shout out til Ludo. Tror aldrig nogensinde, jeg vil lave shout out til Ludo nogensinde. Men sorry, det... hvis man er dedikeret Ludo-fan derude. Ja. Det kommer til at, vi kommer til at få bøllerbank her, tror jeg. Jeg skal jo bare om der top nu. Nu kører vi på Arthas. Jeg kommer ned. Mr. Milo, vi arbejder på en key. Eller jeg arbejder på en key. Jeg spiller bare lige nu. Du får den om 2 minutter. Så spørger Gnomi DKK, om vi spiller rank. Det gør vi ikke. Vi spiller bare quick match. Vi er desværre ikke høj nok level endnu. Nej, vi er ikke gode nok til at spille rank. Siger vi. Eller det er vi, men... Ej, vi er ikke højt nok level, til at spille ranked endnu. Det kan være, det kommer. Det er kun en uge, halvanden uge siden, at jeg selv fik beta-adgang, så vi er forholdsvis nye i gamet. Men hvis du har lyst til at være med, hvis du selv spiller ranked eller noget andet, så, spiller vi en kamp til, hvor du har mulighed for at være med. Vi spiller lige nu med Daikoi og Emilovic, som joined fra streamen. I skal være mere end velkommen til at join os. Jeg bliver lige forfulgt af Arthas her. Jeg går op top, eller hvad? Vi har den her top. Ja. Jeg tror, hvis ikke der kommer nogen, kan jeg godt holde den alene. Jeg vil lige sige i Daikois forsvar, at han lige har fået spillet her til aften og downloadet det. Så det er forståeligt nok, at han ikke... ganske udmærket. Ja, det må man sige. I forhold til, at han aldrig har prøvet et MOBA før, som jeg kunne forstå, så synes jeg, vi skal give ham noget credit. Ja, det, jeg synes, der ligger noget MOBA-strategi bag alt de forskellige moves, men det... hvis det er første gangs MOBA, så er det imponerende. Jeg bliver spurgt, hvad max level er. 30. Jeg er faktisk ikke sikker. Er det 30? Ja. Men okay, for man får ikke en ny magier og talents efter. Nej. Hvad var det? Det var en Nova. En cloaked. Jeg er en af slags. Jeg er ikke engang med, at der er en beta-kinder. Hvad? Udfordrer. Shit. Yes, vi fik den her, men... Nej! Nej! Så er der sendt en beta-key afsted til dig, Mr. Milo. Ja, måske skal vi sige in-game labelet max er level 30, men din prayer profile kan blive labelet til 40. 40. Nå, og heroes labeler også op, ikke? Altså ens hero. Du har også... der er tre slags level, ikke? Ja. Der er din profil som spiller, den kan blive hvad? Level 40. Endelig spillet, når du spiller, så kan ens hold blive level 30. Og hver hero, du spiller, kan level op, og så logger man skins og skills. Og der kan man blive level 10 med hver hero. Hvis det var klart nok. Lad os prøve at redde dig, Køj. Ja, jeg prøver at redde dig, Køj. Det gik godt. Det er godt, når vi får klyt den her gang her. Ja, jeg kan heller ikke helt koncentrere mig, når jeg skal sende beta keys. I må gerne blame mig. Jeg spiller ikke. Jamen, vi må bare gøre det bagefter, så må vi lige skrive navnet med, og så må vi sende den afsted, når kampen er færdig. Der er heller ikke så meget som ved at se på folk spille i den her kamp, kan man sige. Jeg hellere delt op. Nu ser man jo mig. Tæt nok. Når man ser at streame, så ser man jo min skærm og... Jeg må da nok indrømme, at det kan være, at jeg snart skulle have en pause.
det er meget hårdt at koncentrere sig. Kunne vi ikke tage ind der sådan her, Vita? Jo. Prøv lige en lille drage. Har du en aske med en stunt eller noget? Jeg slår der. Oh, jeg lagger lige. Nå, nu skal vi væk. Nu kommer faldet til landet også. Jeg har ulti. Nå, sorry. Jeg blev frozen. Ja, vi, der andre skriver, at vi siger, at vi får klø, men vi er lige på XP og towers. Og det er jo selvfølgelig rigtigt nok, men lad os sige det sådan, ja. I forhold til de andre spil, vi har spillet, hvor vi har styret for vildt, så er der lidt mere challenge i det her spil. Men selvfølgelig er der intet tabt endnu. Nej. Der er ikke noget, der er tabt før, at vores core er død, men vi var supremt meget mere foran i de andre kampe, så nu føles det godt ved, at du er sikkert ret i din neutrale hvad hedder det, opfattelse. Hvad sker der? Neutrale opfattelse. Hvad hedder det ellers? Observerende? Din nøgterne vurdering. Din respektive vurdering. Nu bliver vi fjollet. Ja. På streamer er det sikkert meget godt. Åh, nu dør jeg. Nej, det gør jeg ikke. Fedt. Satan. Så døde Hanna, så dør Nova, og så dør lille ulækre drageting. Ej, der er sød. Jo, så er der ja. Quadkill, sådan der. Quadkill. Jeg har intet tabt, må man sige. Nej. Der var spurgt, hvorfor jeg ikke tager metamorf. Det er sådan set fordi, at jeg har prøvet at ændre den rigtig mange kampe nu, og jeg startede med at tage metamorf-magien, fordi jeg troede, at den ville være meget oplagt at tage, men... Det tager også ret tøjet. Den, altså... Jeg synes bare ikke, den har effekt nok. Den giver simpelthen ikke nok af, hvad en ulti skal gøre, sammenlignet med, hvad hånd kan i opgraderet form. Fordi jeg synes, et af den her handler meget om mobility, og the hunt i højeste level gør, at du kan bevæge dig over hele kortet, og det er simpelthen for godt til at, ja, for godt til at lade være at tage. Og men så synes jeg, at den der lille distance, man kan bruge metamorf til, den er så ligegyldig for grund af det lavet, så det er sådan... Jamen, jeg lagger lidt endnu, så jeg skal lige undskylde, hvis det ser laggy ud på streamen. Ja, det lagger det på streamen lige nu. Okay. Det er lidt hardcore. Han bliver spurgt, om du så heller ikke tager Nexus Blade i level 20? Nej, der er på det, jeg bare The Hunt til globalt. Fordi igen... Hvis... Så er der ulti her. To skutter. Quadkill? Ej, jeg håber det. Der bliver skrevet, at metamorf er god til teamfight. Ja, det kan det godt være. Hvis man kigger på de spil, hvor vi spillede, Mara og Emil tit kunne teleportere eller flyve hurtigt hen til os andre, hvilket siger, der har været en stor hjælp. Ja, det er The Hunt, der kan det. Ja, så er der selvfølgelig fordele og ulemper ved begge ting. Det kommer selvfølgelig også an på, hvad for en spillestil man har, og hvad for nogle skills man tager. Det der er pointen i metamorf, det er også, at man... får vi det score nu? Det kunne være meget rart, hvis jeg gør det. Det gør vi. Nu kommer de alle sammen til gengæld ud. Jeg har ulti om 18 sekunder, så det kan nok ikke nå. Nej, vi fyrer dem bare. Alle på kornet. Kom nu, kom nu. Nej. 4%. En anden skal bare på. Nej. Silvan da. Men okay. Pukkanman og Lakur 545, hvis I har lyst til at være med og spille med os, så skal I være meget med. Kom så, katapult. Kom nu, katapulten. Kom nu. Nej. Stringer. men med The Hunt opgraderet, så kan jeg bare flytte op lige om lidt. Så kan jeg bare kom nu, Emil. Så går du op med den. Pas på, du skal huske den også, Hashir. Ja, det er rigtigt nok. Den har fået det bare nu. Skal vi ikke bare prøve at løbe ind for botten og respawner? Jo. Jeg tror godt, vi kan nå at få den skjold. Ja,
Vi skal bare derind igen. Ja, vi skal bare regroup og så... Ja, ja. Vi skal bare derop nu. Hold da ud af. På samme tid. Ja, de er døde. Ja, men pokanmand, eller pokanmand, eller hvad man udtaler det. Jeg prøver mit, eller jeg gør mit bedste, men du skal være med end velkommen på næste søndag, hvor at, jeg i hvert fald skal spille igen, og jeg ved ikke med de to herrer, om de er klar. Herrer? Ja. Vi er herrer klar. okay, jeg kommer lige ned og bot. Jeg spørger. Ja, nu skal vi have ikke til at tabe her. Jeg kommer bagfra her. Oh shit, Nova, mand. Er du gal, han er ikke meget artig. Er du helt... Vil det Nova lige der? Okay, jeg... hjælp. Hun er der. Det var lidt for moden af, der. Nu får vi også ham der. Jeg slår nu. Jamen så tror jeg da, altså Sonja er oppe i vores kan ikke gøre nok til at stoppe os, så jeg tror bare, vi har, vi har faktisk allerede... Er en storbror eller er rotte der? Jeg putter bare Starfall ind på, på korn. Og så... Jamen, nu får vi en... Overleve Emil, jeg giver dig shield. Ja. Ja, ja. Sådan. Ja. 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 Hvad med dig, Lacour 545? Har du lyst til at være med til en kamp til? Jeg synes, jeg har en telefon. You are not prepared. Nej, det er de ikke. Det er jo en klassiker, hvis man spiller Illidan. Den kan man altid bruge. Indtil man dør og taber. Men det kører jo meget godt. Vi har ikke tabt et eneste game her i aften. Altså nu skal jeg afsløre, at sådan før, både før og nu igennem stream er på en 10 win streak. Den skal vi helst ikke bryde. Nå jo, vi har ikke tabt endnu, vel? Nej, vi har slet ikke tabt. Så er jeg også på 10. Er der nogen, der vil vige deres plads, for at vi kan få en Lacour med? Så kan du måske lige adde mig, Lacour. Du skal bare adde mig på spidsagen. Vi kan lige skrive, udopstegn join i chatten. Nej. Jo, det kan man nemlig. Og så vil du spille med eller mod Team Eurogamer, så skal du bare tilføje spidsagen. Hævlo 2792. Ja, præcis. Hvis man vil have en key, så er det lige nu, jeg har tid. Lige nu. Lige nu. Kun nu. Om lidt til slut. Nej. Men vi er rigtig glade for, at I ser med derude. Det... Det er vi glade for. Skal vi lige se nogle stats? Nå, det kan vi ikke. Nej, kan man gå ind og kigge i den? Nej, det tror jeg, man kan. Emilio vil se, at han godt kan vige, hvis nødvendigt. Jamen skal vi så ikke sige det, Emilovic, det er super fedt, du har været med. Vi håber selvfølgelig, du kommer igen næste søndag, men... super godt spillet. Super godt spillet også. Ja, det må man sige. Super fedt at have sådan nogle kompetente spillere på Mapperskin. Ja. Ja. Og det er super fedt, Abba, at du lige vil... Så fik jeg en Rocky Da Rock invite. Rocky Da Rock. Jeg håber, det er... Rocky Da Rock. Rocky Da Rock. Ja, jeg inviterer Rocky Da Rock, der antager, at det er Lacour. Eurogamer direkte, her antager vi nogle ting, og ikke andre ting. Så er der Rocky Da Rock. Og selvfølgelig, hvis der andre vil være med, så fortsætter vi festen på næste søndag.
Der er fest hver søndag. Der er fest hver søndag, nørdefest. men I skal være velkommen til at... Joine. Joine igen. Nu har I mig jo som ven, så nu er jeg totalt totalt mange venner her. Men I skal være velkommen igen i hvert fald, og hvis I ser mig eller andre spille løbet ugen, så smid en besked, og så kan vi jo bare finde ud af noget. Vi er i hvert fald klar. Yes. Der kan også lige have en biological break. Jeg skal ud og gensplejse nogle frøer. Nogle løg. Nogle løg. Så det bliver super løg. Men det er jo lidt ærgerligt, at vi får den samme bane så mange gange. Vi vil jo gerne vise nogle... Ja, nu får vi piratbanen. Ja. Eller den bliver lidt kortet. Eller minen. Ej, vi har ikke spillet minen meget. Hold da op. Eller cursebanen. Den har vi prøvet meget, men... Ja, ikke i dag, men... Ikke på streamet. Det er rigtigt. Vi har kun prøvet tre forskellige baner, og vi har spillet fem kampe. Fem eller seks kampe. Ja, I er super velkomne til at få en key, hvis I bare stiller et spørgsmål, som kan være... Det må godt være, må jeg få en key. Det må det godt. Det må det godt. Det er jo mig, der har sagt rigtigt. Ja. I må også gerne stille rigtige spørgsmål. Det må man i hvert fald. Meningen med livet. Det kan vi godt svare på. Det kan vi godt. 42. Skal vi tilbage i noget med fanfiction eller sådan noget? Ej, det er da let. Det er da 42, ikke? Jo. Jo. Hvis du spørger internettet. Nej, det er ikke den der Hitchhiker's Guide to the Galaxy. Der blev spurgt, hvorfor lugter sokker? Det gør så... det i udgangspunktet heller ikke. Men hvis du sveder meget på din tær, og der så er nogle bakterier, der begynder at spise, eller sådan æde dit sved, så begynder det at lugte lidt. Æde dit sved? Ja, whatever de gør. Når bakterier begynder sådan at sidde på dit sved, og så lugter det. Okay, det vidste jeg faktisk ikke. Ja, hvis det ikke er bakterier, der er rådet sved. Nej, jeg får Sir Ryder har ansøgt mig. Og selvfølgelig, selvom jeg ikke... jeg får Sir Ryder har lige... requestet mig som ven. Har du lyst til at være med, Sir Ryder? So Ryder? Nå, er du, vi er alle sammen klar. Man sætter bare ready, når man er ready. Super. Super duper. Super duper gamer.dk. Sorte sokker lugter mere end hvide. Det er fordi, de tiltrækker solen mere. Herr Ryder, Sir Ryder. Ah, der var en connection der. Den havde jeg ikke set. Ah. Det er bare sådan mind-blown her. Ja. Jeg er ikke med. Wow, Grande var alligevel level 40. Det er altså ret vildt. Hold op. Men han var også super god. Så er det plantebanen, så skal vi fandme have nogle løg. Samle de løg. Plant de løg. Så skal der samles løg. Løg, løg, gøj, møg. Så ikke mange lag, der er et løg. Nu fik jeg løg saft ud på mit tøj. Hip hip hurra for løg. Oj. Hvordan er den russiske version af? Jeg er svitsende tider. Det er fandme fedt. Jeg har switchet ned til dig. Du bliver så ked af det, når du sidder og græder. Det er løgne, din kæmpe idiot. Ja. Løg. Oh, sorry, Herr Ryder. Må ikke vi tager et til spil efter det her, inden vi slutter af for aften, så kan det være, at Daikai vil vise sin plads for dig.
super gerne have dig med. Blød pony. Måske at der ikke skal være to support i bunden. Yes, så hopper jeg på den. Fedt nok. Så nej, så skal du på den igen. Okay, Rocket og Rock lige efter den her, tror jeg. Okay. Oh, der er en til pony. Hæft, hvor så det ræbt død. Hvad var det? Der var sådan en Arthas ridende på sådan en regnbuefarvet hest. Oh my god. Det er den match made in heaven. Oh, der kom en Teratul. Eller er det Teratul? Der er Tassa der. De ligner hinanden super meget. De har også en Lily. Nej, det er. Mm. Det her er sej. Ja, jeg har... Shit! ...cooldown. Åh, nej. Der kom lidt indvidsfætter. Det gjorde ondt. Ja, Serotone. Eller er det Tassadar? Nej, er det Serotone? Er der nogen, der hedder Serotone? Jo. Okay. Det bliver lige to... yes. Tilbage. Med 10 sekunders delay. Nej. Så er der haven. Skal vi gå ned i nederhave? Vi skal ud og lue. Vi skal ud og lue nu, eller ikke? Og der er... Hvad hedder hun? Cybulet. Chee. Vi går lige ned. Jeg fik lige 3 af deres leg. Kan vi tage den store hernede? Kan vi det? Kan vi nok, ja. Ja, måske at Rocket og Rock, han lige kan... måske prøve at... intercepte noget... eller stjæle nogle løg. Jeg ved det ikke. Jeg skal tilbage og have mana efter det her, kan jeg godt mærke. Går det bare? Fint, jeg går tilbage. Ej, vi mangler nogle løg. Lad os tage Arthas her. Ja. Ej, hvordan fik de flere løg end os? De havde hele toppen, og så fik de den lille små kæmpe hernede. Kan man ikke få en, det kan man jo godt. Oh fuck, jeg kommer over for at hjælpe jer her. Ham der, der irriterer dig, han er... Ham Vi ser noget, hvad skal vi gøre? Jeg går ned og tager XP her nu. Skal jeg blive oppe i midt, måske? Ja, prøv at få noget XP. Oh fuck. Det kan jeg ikke helt alene. Ham der Tigers, han er eller regner. Ja, åh, hvad fanden han skadet meget, mand. Ja. Han kan nærmest one-shot, ikke? Eller... free shot på et sekund. Okay. Kom en del. Så løber vi tilbage, tror jeg. Kom nu, yes! Ja, kom der også ham der ind med skuden. Og nu Bracken flyver rundt, han kan ikke bruge hest. Man skulle ikke tro, at et insekt af den kaliber kunne flyve. Han er sikkert meget let. Ej. Oh. Det er godt, at vi skal tilbage hele Aske. Han dukker bare lige pludselig op. Vi ses, Samens. Det var super fedt, du joinede med. Samens. Vi håber at se dig næste gang, hvis du ikke allerede har livet. Det har vi nok. Nå. Tak til dit spøgelse, der hviler i chatten. Hvis han skulle vælge at se det hele en gang til. Vores recap. Så lægger jeg en lille besked til ham.
Åh, oh, det... okay. Der kommer nok snart have igen. Ja, jeg kommer ind på Lili. Nej, jeg bliver nakket af en den heroppe. Serotonin. Nu kører jeg på Lili. Åh, oh, de er gang med at tage den her merc camp her. Let's take a merc camp. Det er Lili. Let's take a merc camp. Nej! Det... Lad os lige tage den her merc camp. Det ses top. Der er et serotonin lige her. Vi får den. Nu skal du kraftstegne med det. Nej, det gør jeg ikke. Det gør jeg til gengæld. Vi ses her, Ryder. Det var super fedt, du ville se med. Og vi håber at se dig på søndag igen til noget spil. Kan nogen defende bottom? Jeg går ned. Når nu der have, det kan vi lige skulle prøve at se, om vi kan få noget have. Ud og luge. Oh, jeg bliver under her, Arthas. Jeg ved ikke, om der er nogen, der kan hjælpe en mere. Hvor? Kommer nu. Ja, her. Kommer nu. Kommer nu. Så fyrer vi ham. Og så fik vi lige alle løgne. Jeg hopper tilbage og tager den der store. Jeg er low på mana. Nå, okay. Skal vi prøve at se, om vi kan tage den store, eller hvad? Ja. Jeg kommer op til jer. Vi vil øve os så meget vi kan, Mr. Ryder. Og som sagt, er I velkommen til at smide en invite eller en besked, hvis I ser os på i løbet af ugen. Skal vi gøre noget for at se, om vi kan tage den her? Jeg pusher top med min plante, John, her. Han dør nu. Dang, det er ikke meget, jeg får gjort heroppe. Og der er fire til at stoppe mig. Men det er det samme med dem. De får cirka det samme ud af det. Yes. Er du fuldstændig død, eller hvad? Nej, nej, jeg har stadig lidt under halv liv tilbage. Okay, jeg kommer med herop så. Nu har jeg ikke så meget tilbage. Nej, det... Nå, nu kommer vi alle sammen op til gengæld. Jeg har ulti. Så den følger mig... Hvor blev hun af? Det er, der er ikke ammo i det her. Der er ikke ammo i det her. Nå, jeg har ikke mere mana. Ja, nu dør jeg. Nu dør jeg, tror jeg. Nej. Der er ikke mana. Ah, den der logosform er irriterende. Den skaber nok også fame rate drops om lidt. Yes. Ej, du kan forestille mig. Kan man godt klare det bare? Ja. Ej, han er næsten død af os. Ja, han behiver noget. Han behiver noget. Nå ja, der er tynden. Bare lad dem få så lidt ud af tynden som muligt. Hvis vi kan have de to store, ikke? Så kan vi få plantemand igen. Jeg har ja, okay. Vi er allerede i gang med at tage ham. Ja, lad os se, om vi kan prøve at stjæle nogle af dem. Det bliver nok rigtig svært. Nå, den. Ja, det var det, der sætter sig der. Vi fik der en masse løg der. Rocky the Rock, den sørgede lige for, at vi fik nogle løg. Og offrede sig. Kan vi lave løgsuppe? Ja, det kan vi godt nok ikke. Der er en så stor dude. Skal vi se, om vi kan få ham, eller hvad er stemningen? Det er måske ikke helt så muligt. I hvert fald ikke alene. Jeg synes, det var meget godt, men det er nemt at blive
grunde i det her spil. Jeg er i hvert fald klar til at tage den nedre boss her. Det tror jeg det også, de er. Der er to her. Jeg vil godt bruge noget hjælp her. Der er to midt. Jeg har udtidt det lidt, master. Kommer her. Og de er også ulti. Jeg har lige spillet med en. Ej, hvor han irriterende ham der, Seratul. Ej, det er simpelthen løgn, hvor langt kan de der skyde, mand. Ja, det er helt sindssygt nogle af de der. Bakkens hjerte. Et spil tager i gennemsnit sådan 15-25 minutter, afhængig af, hvor hurtigt langsomt det går. Jeg hælder dog mod det 20-30 dog, men det er jo godt, det er reklameret med. Det kan jo være derfor, du det stiller spørgsmål. Hvis man har en beta key, skal du bare lige skrive det hurtigt. Så sender jeg dig en efter at spille. Ej, de fik en growing, eller hvad? Det kan godt være, at det er... Wow. Har du lyst til en beta key? Ja, okay, det vil han gerne. Yes. Jeg sender dig en beta key så snart, at jeg kan. Så du må væbne dig med en smule tålmodighed, indtil jeg dør i hvert fald. Så det er måske ikke så meget tålmodighed alligevel. Får problemer nu? Jeg har problemer nu i hvert fald. Nej. Og tak fordi du så med, Bakkens Hjerte. Det er vi super glade for. Oha, det ser ikke så godt ud, det her. Ja, det gør det godt nok. Kan du det? Tønden. Sådan. Det er altså nu, vi skal have et tønde, hvis vi skal have noget. Det fik vi ikke. Det fik jeg i hvert fald ikke. Og de har to ud. Nej, de har en healer. Det var ikke helt nok. Det gælder ikke. Vi plejer virkelig at kunne fyre noget af på sådan en tønde der. Vi har ikke nogen tænk den her gang heller. Åh, ja. Det kunne godt have hjulpet noget. Og 14-17, det er altså ikke, det ser ikke så godt ud der. Og så kom jeg lige, fuck. Nu blev jeg også lidt grådet her. Det kan jeg godt mærke. Jeg tror ikke, det vil ændre så meget, hvis jeg hopper derop. Bare løb ind mod basen. Ja, jeg får den. Ja, det, jeg overlevede dig i det mindste. Ja, vi har fået vores sag for den her gang, må man sige. Er der? Ja. Ej! Jeg er noget lige at sige. Kom så. Ja. Jeg har tønden, hvis der er. Ja. Åh, så døde jeg så. Åh, oh, nej. Lol. Damn! Oha, vi fik ikke vores Urban Legend. Nej. Som der var en, der skrev med 12 wins. Altså, det er ikke for sent, men de fører med 15 kills lige nu, og 3 levels, så det ser ikke så godt ud. Wow, ja. Det er godt nok, det er godt nok svært ved at knække dem. Det er svært ved at skubbe dem af deres heste. Eller kan vi ikke lige få vores egne? Hvad? Det er fordi, vi ikke er de bedste. Vi skal altså have haven nu, ellers ja, det skal så, vi godt så går det galt. Milovic er skuffet. Jeg kan se det på hans smiley. Nå jo, Milovic, jeg kunne ikke svare dig på det før, men... siger jeg jo, at jeg ikke kan sende chatbesked.
Men jo, den ender nok på YouTube. Det her oh, replay. Okay. Det her nede, de kommer nu, de kommer nu. Pas på. Jeg har tønden, hvis der er, men det virker sådan lidt. Kom nu, nu skal de fandme knækkes. Tag Arthas, fyr ham nu. Yes. De har planten allerede. Jeg har allerede ryddet hele den øverste jungle. Det er godt nok stærkt. Ja. Vi får planten nu, tænker jeg. Håber vi. Nej, det får vi nok til. Det er kun 30, det kan vi gik igen. Seriøst, her. Så skal han altså dø. Ej, han kom til at bøve ind i den der. Selvfølgelig. Det er lidt ærgerligt. 94. Han kommer også lige ind og stjæle nogen, ikke? Eller hvad? Eller er det bare mig, der sådan kære? Jo, så jeg så lige igennem to nogen. Ja. Det er altså lidt bedre nu. Jeg har evil til lige om lidt. 3 sekunder. Kom her. Fik det lige. Skal bare ikke dø selv. Så er der krukker. Så er der krukker pin her, Lili. Jeg prøver at blive her alle. What? Det er spændende det her. Det giver den gas, må man sige. Den tog mig rimelig hurtigt ved ham der. Drømmen lever, som der blev skrevet i chatten. Det gør den der. Ja, det giver op. Bestemt. Ja. Det er lige for, vi kunne godt have brugt din Sonja nu. Kom så, Ule. Ulen. Nej. Hvad er det, den hedder? Aske, hvad hedder den? Den Sentry. Nej, hvad hedder Ulen? Har den ikke navn? Hedde vi? Det er vist den forkerte lore, I ved. Nej, ja. Ej, skøj. Og jeg har set to andre løbe med en trydestav. Og råbe... Oh my god, det er jo Leviosa. Ja, det var rigtigt. Eller er du... Jeg kan ikke huske det der. Det var ikke godt. Prøv at se, hvor lidt liv der er tilbage, mand. Ja, nu dør den. Nu dør den. Hvor regner der jo inden. Vildt, mand. Nu bliver han slået. Så nu skal han altså fandme dø. Ej, jeg har Ulysse. Fuck. Nej, de der ting der, så slår det sådan for hårdt. Fucking Lille, hun er så irriterende at spille mod. Hvordan kan det da så gøre det der? Hvad skete der? Han skader så meget ham der Seratul der. Ja. Jeg tror, han lavede to hook, og jeg mistede 70% af mit HP. Han er heller ikke død overhovedet. Jeg var bare væk. Og han gør det ret godt. 23-0. Hold nu op, mand. Han er heroppe. Det er en helt anden liga, altså. Ja, det må man se. Han er her et sted. Og han er væk nu. Okay, nu skal vi altså have det her. Der var en, der skrev... hvad Ulen hed. Jeg ved ikke, om der er nogen andre, der har prøvet at læse det op. Hed lige bagfra. Giv det. Giv det. Det er jo det. Det. Spiller vi en kamp efter det her, eller hvad? Tager vi en til? Det er lidt sent. Tror jeg, det er rigtigt. Hvor det her slutter. Ja, det er rigtigt. Ellers så fortsætter festen næste søndag. Godt nok meget, ja. Hvad laver vi ikke i skoven? Hold nu op. Du må godt nok have skadet meget. Det må man sige, vi har ikke nakket Sarah så ud endnu. Ja, de har så meget DPS. Vi har ikke rigtig nok damage.
Og nu fik jeg dem til den her lille kane. Jeg er den eneste i live, eller hvad? Ja. Okay. Så kører okay. Jeg da bare solo. Det kan jeg da sagt. Nå, gå ind og tage planten, så. Men hvis du overlever nu, ikke, så er der godt nok præmier. Ja. Det kan jeg godt. Ikke. Nej, måske. Nej. Nå, jamen vores kår lider rimelig hårdt lige nu. Oh my god, taler vi? Det er fandme en nederen måde at slutte af på. Ej, jeg synes en winning streak på hvad? 85% er ikke så dårligt. Ej. Eller winning procentdel hedder det ikke streak. 80% streak. Ja. Det siger 20% af vores streak var ikke rigtig en streak. Det var bare noget andet. Ja. Det er sådan en stream. Ja, hold da op, mand. 2% stream. Aske use the Sunky, bliver jeg skrevet. Hva? Sunky? Ah, jeg har ikke købt den endnu. Jeg har købt Sunky endnu. Det koster 8 kroner. The dream ended. Nej, den er ikke slut endnu. Lige om lidt. Nej. Jeg har uld, der er. Ja, ja. Ja, bare kom og uld. Ej, så blev vi lige level 20, så den kunne være blevet bedre. Og det ved jeg ikke, om den er op til at lege. Bare rolig, jeg er i live om 22 sekunder. Oh my god, det er det, vi manglede. Det er vores krog, ikke? Shit. Nå, det var ærgerligt. Ja. Men det var super fedt, det ville spille med Rocky the Rock. Rocky the Rock. Og ja, tak til alle dem, der så med i... Hvad skal jeg? Hvad så? Der, man, så tabte den. Ja. Sådan er det. Drømmen lever ikke for evigt. Nej, drømmen skal jo slutte. Nu skal vi få den op og tilbage til virkeligheden, som ikke længere... Tilbage til, tilbage til Sims. Tilbage til Sims. Yes. Ja. Og jamen, er det så her, vi siger tak for i dag? Ja, det tror jeg. Det har været en god fest. Og jeg har bakken i hjerte, jeg lovede dig, hvis den kigge. Så den skal du da selvfølgelig have. Men vil I lige runde af, så Yeah. Ja, jeg synes, vi var vildt gode, og det snød helt vildt meget, så... Ja, så også for det. Ej, I skal have mange tak for at se med, og det her, det er Eurogamer direkte. Det er et program, der kommer til at være søndag fremover. Og de første 4 gange her, så med i dag med, så spiller vi HOTS. Heroes of the Storm, og I har altså muligheder for at få basic keys og alt muligt godterier. Muligvis i fremtiden også flere godterier, som ikke kun er keys, muligvis. Ja, det var super fedt, I ville tage med, og så ja, tak til alle, der bidragede med at give en god tone i chatten, og stillede mange relevante spørgsmål. Det er vi super glade for, og jeg håber, I vil fortælle jeres venner. Hvor sejt det var at se Eurogamer direkte. Ja. Og de vil tune ind næste søndag igen kl. 19, fordi der sidder mig og måske Aske Emil klar. Det håber vi da i hvert fald. Ja, jo. Det er os. Det er os. Jamen, det er da fedt at spille med nogle mennesker, som kan finde ud af det de gør. Det må jeg sige. Mange andre vil solo queue eller spille sammen med en eller højst to andre, så ja, så det er ikke så ikke så fedt at komme sammen med folk, som står og løber eller starter med at sådan være væk i 5 minutter, og så kommer tilbage, og så ved de ikke helt, hvad de skal, og så går de lige væk i 2 minutter igen og sådan noget. Så det er sådan, det er lidt ærgerligt, men det er godt at kunne spille med nogen, der virkelig kan finde ud af. Eller ikke, altså, og selvom folk er nye, så altså kunne lave teamwork, ikke? Jamen, det er godt at spille med folk, der gider. Bare gider. Ja. Altså, bare vil gøre en effort for at få en god oplevelse, ikke? Fordi resten, det... Jeg kan slet ikke sætte mig ind i pointen i at sætte ind og spille det spil, man ikke vil spille. Det er sådan lidt... Det... Jeg vil afbryde lige at sige, at Milovic, han spørger, om vi ikke kan give Overwatch keys, så der vil jeg sige, at... så snart vi får dem, så skal vi nok give dem, men vi lover ikke noget. Det er lidt tydeligt. Men jeg tror, vi siger tak fra Lille, Illidan og Taranda. Det var super fedt at have jer alle sammen med, og vi håber, vi ses til Eurogamer direkte næste søndag. Klokken 19 starter vi. Klokken 19. Klokken 19. Så hvis du er hot for hot, så er det bare klokken 19 næste søndag. Yes.
Vi ses. Hej hej. Yes.